Hvad tror du, John render rundt og laver? Jeg tror, at John render rundt og får styr på ting, som ingen aner, hvad egentlig er. Og være vores allesammens far. Ja, sørg for, at cyklerne står ordentligt. Men han har altså meget administrative opgaver jo. Ja, han har også engang lånt mig penge faktisk. 500 kroner fik jeg faktisk cash op ved ham. Så det var ret hyggeligt. Og han er også lidt sådan Odense Katedralskoles maskot. Man kan ikke rigtig sige OK uden at sige John. Han underviser nogle enkelte i historie eller sådan noget der. Det må han altså bare fortsætte med. Og ellers vil han bare gå rundt og være sød. Ja. Stå i elevrådet. Stå uden for solsalen og høre, hvad vi laver til vores møder. Han sørger altid for, at der er god skoleånd og altid med til alle de sjove ting. Og Jeg tror, han går rundt og krammer folk. Eller tjekker, om cyklerne står ordentligt. Hele tiden. Hele tiden. Hvad laver John ikke? Altså, John er hjertet af den her skole. Han laver alt. Han laver alt. Han deler nøgler ud. Ja. Og så det var godt at spørge, han med i alting. Han har et godt forhold med lærerne og administrationen, sådan at det er ikke, vi ikke bare går i skole for at gå i skole, men det er faktisk et fællesskab, og det er hyggeligt her. Når du ved, at han laver det, som han laver, hvordan har du det så med, at han står med det, som han laver? Altså, det gør, at han stopper, fordi han er fandme meget lavere nu, og han er ved at blive gammel nu. Du er ved at blive gammel, far. Og altså, jeg har det rigtig dårligt med det. Jeg synes, det er så ærgerligt. jeg bliver rigtig ked af det. Ja. Vi kommer til at savne ham rigtig, rigtig, rigtig meget. Jeg synes, det er utrolig skræmmende at tænke på, fordi jeg har det sådan med John, at han altid er der, når det er, at vi har brug for ham. Og vi ved, at vi altid kan komme ind til ham og afbryde ham i hans arbejde, og han har det bare helt okay med det. Jeg synes bare ikke kan forestille mig det. Altså OK uden John. Det bliver et tag for Odense Katedralskole efter så mange år. Han virker til at ligesom holde HF sammen. Altså jeg glæder mig for, at lidt selvisk, ikke? At vi stopper samtidig med, fordi jeg tror ikke, jeg vil kunne overleve at gå i 2G her nu, og så se ham gå. Altså, Hvis I nu skulle lave et ansigtsudtryk på, hvordan I har det med, at John han stopper, hvad vil det så være? Ja. Hvad vil I så gerne sige til ham? Nu hvor han stopper som pædagogisk leder, han kommer så til... I stopper også i år, ikke? Jo. Så hvad vil I gerne sige til ham? Jeg vil gerne sige tak for 2 rigtig gode år. Du er vores humørbombe, John. Jeg vil aldrig glemme John. Især ikke idrætsdagen her i 3.G. Løbe rundt i en sød top. Jeg tror gerne, jeg vil sige tak for at have holdt mig og Louise lidt i ørerne som elevrådsforpersoner. Og sagt til, når vi har ville prøve nogle ting, der var lidt for revolutionære. Jamen, John, jeg vil gerne sige tak, fordi du altid har været der til alle været der for alle elevorganisationerne. Jeg ønsker ham held og lykke med alt i fremtiden, og ja, der er i hvert fald mange mennesker, der kan egentlig takke, at de har fået en gymnasiel uddannelse på grund af ham. Det havde de sgu nok ikke noget, hvis det ikke havde været på grund af det arbejde, han har udført de sidste mange år. Jeg respekterer din beslutning, men vi er stadig triste. Meget triste. Mange tak for alt det arbejde, du lægger i skolen, og alt det, du bidrager til skolen, og at du har gjort skolen til og OK-samlinger til så rart et sted at være. Som elev man må ikke indgå i sådan intime forhold med lærere, især ikke pædagogiske ledere. Og det må vi jo nu. Det er jo åbent nu. Det kan vi sige, det må vi nu. Vi kommer til at savne dig. Selvom vi godt ved, at du er her, så ved vi også, at det ikke vil blive det samme. John, jeg synes, det har været en fornøjelse at have dig rende her, og jeg synes, at det har været en fornøjelse at snakke med dig og se dig smile, og at have dig her rundt omkring, og du kommer altid stoppe mig, hvordan går det, og du vil altid høre, du vil altid nysgerrig. Og jeg synes, at du har været en af de mest fantastiske mennesker på den skole her. Så det er en skam, at du skal stoppe, for det er synd for de næste elever, der ikke får mulighed for at møde dig. Jeg vil gerne sige, at du er mega sød, John, og mega dejlig og rar. Ja. At nu skal han nyde, at han måske har lidt mere tid til sig selv. Altså jeg tror, at det er en stor opgave, det der med at skulle have med alle mulige elever at gøre. Så tror jeg, at du skal finde noget. Du skal finde noget godt, og så må jeg hjælpe dig til at gøre det. Det kan være, at vi skal ud og fiske noget mere, hva'? Du skal nyde livet, fordi det fortjener du virkelig. Det gør du.
Men jeg kan ikke glemme, John, og jeg glæder mig til at tage hugen af for dig. Og jeg håber alt det bedste til dig, altid. Og så, ja, held og lykke herfra i hvert fald.